Se, hvor lille der er. Jeg synes ikke, du vil være så lille i virkeligheden. Prøv at være sådan her. Kan du stille dig op på et eller andet? Hej alle sammen. Hej. Hej, hej. Hej. Og velkommen til Lues lørdag. Det er Lues lørdag. Faktisk Lukas og Lues lørdag. Ja. Yeah. Jeg har en idé. I den her episode, der fjerner vi dig, så hedder det Lues lørdag. I dag, der er det 10. afsnit af Lues lørdag. Er det lige ved at være med i en jubilæumsepisode? Faktisk ikke. Jo. Det her, det er det. Det er det, skide godt. Det her er faktisk også det sidste episode af Lues lørdag sæson 1. Fordi at vi bliver kørt i sæson, og så hver gang der har været 10 afsnit, så venter jeg en måned. Så kommer der 10 afsnit igen. Så der er 2 måneder Lues lørdag, 1 måned uden, 2 måneder osv. Og det gør jeg primært fordi, at halvdelen af min kanal lige nu er opfyldt med Lues lørdag videoer. Fordi så er det Lues lørdag, almindelig video, Lues lørdag, almindelig video. Så vi skal have en masse almindelige videoer imellem. Så vi er sæson 1 er færdig, og jeg begynder sæson 2 igen om en måned. Sæson 2! Men jeg er så glad, at min lillebror med i dag. Vil du lige holde fortælle om dig selv? Jeg hedder Lukas, jeg er Lulevings lillebror. Åh ja, det er Lulevings lillebror. Ja, Lulevings, ikke Louise, men Lulevings! Åh ja, okay, så det er faktisk dig og Lulevings lillesøster, end der er at være Louises lillesøster. Nej, hvad fuck er det, jeg står og siger? Men Lukas, kender du til, hvad vi skal lave i dag? En Lues lørdag? Hvis ja, må du så lige fortælle vores seere derude? Det gør jeg. Vi vil give alle Louises private informationer ud til jer. Nej, vi skal lave det to outfits. Vi skal lave et outfit hver, vi godt kan lide inden for det Instagram. Hashtag der hedder Lues lørdag. Vi får resten af rundet 600 opslag. Yes. Så svarer vi på et spørgsmål, og så udfører vi også en challenge. Og jeg synes bare, vi skal til at komme i gang. Vi har fundet vores outfits. Lukas, vil du starte med at vise det outfit, du har fundet? Ja, jeg har fundet det billede, der er på skærmen. Nå, surprise. Yeah. Alle hendes ting er fra, ja, for Pryorak, undtagen hendes leggings, de er fra H&M. Yes. Og hvorfor har du været det outfit, Lukas? Jeg kunne ikke finde anden. Der er Minions på, og jeg kunne ikke finde anden, så det. Nej, fordi der er ikke nogen at vælge imellem, jo. Mit outfit her, det var for YouTuber, der faktisk hedder Ida Saugård. Og jeg ved ikke, om I sagde hendes videoer derude, hun er rigtig, rigtig dygtig, hun har mega lækker stil. Og det outfit, hun er på i dag, der er hendes cardigan fra Vila, hendes t-shirt er fra Monkey, hendes ur fra Daniel Wellington, armbåndet er fra nm_snake, det må være noget Instagram, I don't know. Hendes ring er fra Line og Jo og hendes... og Janne König. Og hendes ring er fra Line og Jo og Janne König. Og jeg spørger, det outfit var mega hyggeligt, og jeg elsker det. Den næste del er spørgsmål. Whoop. Vi skal svare på spørgsmål, Lukas. Og nu har jeg lige været sådan rullet en del igennem. Og mange af de her, som folk selv egentlig har liket, gerne vil vi svare på, det har været makeup om tøj pige relateret. Så det er lige noget for mig. Det er lige noget for dig, tænkte jeg. Nej. Men der var en, der kom her med, hvis vi havde et minut ind i Matas, hvad ville det så tage? Tænker jeg, at du måske ikke så forstand meget Matas, det er dem, du køber alt det der deodoranter og sådan noget. Ja, man køber deodoranter, man køber makeup og cremer og parfumer og alt muligt. Men jeg tænker, vi omformulerer spørgsmålet til Fona. Fona? Ja, fordi du er pisse god til Fona, og jeg kan også godt lide Fona. Så hvis du fik et minut inde i Fona, og du må tage alt det, du vil, hvad vil du så gå mest efter, og hvorfor? Og det er spørgsmålet, der kommer fra Karoline Kjærsgaard. Altså, hvad du okay, jeg tror, at jeg havde gået hen til computerafdelingen og taget et nogle computerting, altså sådan noget som høretelefoner, headset og computer. Ja, jeg var gået over til, men jeg kunne faktisk også rigtig godt tænke mig et godt headset og en god mikrofon, så når jeg laver voiceover. Voiceover, når man ikke stemmer over i videoen. Nå. Så det ville jeg synes være rigtig lækkert, men jeg har... Nej, jeg ville sgu tage en iMac! Det var dumt. Jeg ville have en iMac. Hvad er en iMac? Det er en MacBook på PC, i hvad hedder den? Stationær MacBook, faktisk. Gamer søster du har, hva'? Jamen, gamer! Razer Nagge! Razer Ghost! Kom op igen, din hund! Ah! Jeg er ikke en hund! Jo, det er jeg en bæver! Nå, bedre. Hvis I ikke allerede kunne gætte det nu, så laver vi Whisper Challenge. Vi laver Whisper Challenge i dag, og jeg har faktisk lavet Whisper Challenge 2 gange før. En gang på kanalen, og det var sammen med min gode veninde Anne. Jeg vil lægge den ned, hvis I har lyst til at se den, eller skal klikke på skærmen lige nu.
Men jeg tænker, det kunne være meget sjovt, nu hvor Lukas er med, fordi så er temaet nemlig det, at jeg skal sige ting til ham. For eksempel, jeg hader, når du køber dit tøj, og det skal være noget med noget sådan søskende-relateret. Og så skal han begrunde, hvorfor han gør det. Så vi tænkte, det kunne være lidt sjovt under noget søskende-kærlighed og alt det der. Så vi har fundet noget lovely music fra, og så siger jeg egentlig tre ting til Lukas, og så bytter vi lige om lidt. Kan du høre, hvad jeg siger? Ja, du kan, nu er jeg hader, når du skyper, og du skriger samtidig. Jeg kan godt lide at høre godt musik. Jeg hader din musiksmag. Jeg kan godt lide at høre godt høj musik. Oh. Jeg hader, når du kalder mig for Loot Living. Når far siger, at jeg skal tømme opvaskemaskinen, og så siger jeg bare, at du skal hjælpe mig. Nej. Nå. Den første ting, jeg sagde, var, at jeg synes, det var rigtig irriterende, når du skrev, og du skrev. For når Lukas skyper med hans venner, så råber han og skriger: nej, den var søren! Det siger jeg ikke. Jo, og du altså råber, og du skriger, jeg kan sidde her på vejret, så hører du dig langt op til den var han spiller. Det er der ikke. Jo. Det var, at jeg havde din musiksmag. Og det er fordi, nu har jeg hørt noget rigtig lortet musik. Det er mega godt. Og det kan være sådan noget Minecraft-sange, eller det kan bare sådan noget dum, dum, dum. Og det er bare, skruer han så fucking højt op, og han har været lige inde siden af. Så det er rigtig fedt. Ja, og det var dårlig musik. Nej, det er det sidste ting, jeg sagde til dig, det var, at jeg havde dig, når du kom på Loot Living. Og det er fordi, hver gang Lukas skal gå og grine med mig, eller bare generelt, så siger han Loot Living. Og når han præsenterer mig for andre mennesker, så siger han også Loot Living. Det er rigtig irriterende. Jeg siger ikke Loot Living, jeg siger Loot Living. Ja, det er også det. Ja. Ja. Your turn. Prøv at sige noget. Hvad skal jeg sige? Ja. Okay. Okay, bare på køn. Ja, okay. Lad være med at råbe, okay? Hvad? Lad være med at råbe. Lige meget. Okay. Okay. Jeg hader, når det er, du er ved at flippe ud, når vi er ude og købe ind. Og jeg skal også ind i den butik, og jeg skal også ind i den butik. Og det er de samme butikker, du altid skal ind i og kigge. Altså, jeg synes, det var en meget lang sætning, men jeg kan godt lide at bruge dig altid på badeværelset. Og du er også selv røvirriterende derude. Okay, jeg er fucking til det her sted. Jeg vil have alle det er okay, Louise. Jeg hader, når det er, at du synger, og du tror, at du synger så forfærdeligt godt, men det er bare så dårligt. Jeg synger rigtig godt, og jeg har også skrevet en sang. Jeg synger ikke særlig godt, men jeg synger, og det må jeg gerne. Jeg hader, når det er, at du nogle gange skylder skylden over på mig, hvis jeg, at du har glemt et eller andet, eller kommer til at gøre noget. Jeg forstår ikke en skid, mand. Jeg kan heller ikke, når du skal tømme opvaskemaskinen, og så bliver du også mega flabbet, og vi skal bare til skiftes en gang imellem. Okay. Den første. Jeg hader, når det er, at vi er ude i butikker og køb og sådan noget. At det er, at du altid skal... Ej, jeg skal også ind i den butik, og den butik skal jeg også ind i og sådan noget. Nå, jeg ser noget badeværelse, ikke? Jo. Pis. Det var jeg ellers ret sikker på, den der. Nummer to, den ved jeg rigtigt. Ja, det var, at du synger ikke særlig godt, selvom du tror, du synger så forfærdeligt godt. Jeg ved godt, at jeg ikke synger særlig godt, men jeg gætter rigtigt på den. At du synger altid, ja, jeg synger så godt. Et point til mig. Er det stadig? Er det stadig? Kan jeg bare give det lige ud? Jeg håber, jeg stadig er der. Nå, vi kom til, at du skulle fortælle mig, hvad det sidste ting var. Du sagde til mig. Først lige, hvad skal du challenge? Det har du ikke glemt. Nå, jo. Jo, jeg har glemt dig. Det er... Jeg hader, når der er, du nogle gange glemmer et eller andet. For eksempel... Tøm på vaskemaskinen. Lås døren. Sluk lyset. Så nogle gange, så kan du altså godt finde på at skulle skylde over for mig. Nej, det er lige omvendt. Det er det ikke. Nå. Men det er i hvert fald sådan, det er. Godt være, jeg har gjort det engang eller men nu var det her jo også bare en leg, så ja, hvor man skulle sige de rigtige ting. Så det er jo også lidt for sjov, ikke? Nej. Men det var det for den her video. Woo! Woo! Vi har rigtig meget, at I kunne lide den der uge.
Derude. Hvis du har lyst, så må du bare gerne huske at følge mig på Instagram, Snapchat og Facebook. Jeg hedder Ludivin alle steder. Skal jeg spille dig, eller er det bare lige meget? Du må godt følge mig på Instagram. Jamen, det gider de ikke. Jeg hedder Kultosa 1, og det står her. Jeg løfter det. Tak fordi I gad så med. Jeg håber, I har nyt første sæson af Løs Lørdag, og så ses vi igen på alle sæsonene. Sidste sæson. Første sæson. Der kommer flere sæsoner. Nå, altså min sidste. Sidste afsnit af første sæson. Og hvornår det andet sæson bliver skudt i gang, det bliver annonceret med min Instagram, med min Facebook, med min Snapchat, og med... Og så ser jeg også en video. Så det er jo, det er skide godt. Så I må have det rigtig godt, og så ses vi meget snart igen. Hej! Hej! Og gå ud! Skynd jer! Gå ned i beskrivelsen og tjek min kanal ud, ja!